I Danmark har vi et veludbygget vejnet, så vi kan komme hurtigt rundt i landet. Samtidig har vi en rig natur med meget dyreliv. Disse to faktorer går ikke altid godt i spænd sammen. Til at løse disse problemer har vi i Danmark et frivilligt korps af hunde og hundefører til at opspore disse dyr. Dette korps kaldes Schweizregistret. Hvis man nu er så uheldig at komme til at køre et hjortvild ned, hvad skal man så gøre? Jamen det, der er rigtig vigtigt for os som hundefører, og selvfølgelig også for hjortevildet, fordi det er den måde, vi får den største sigt på, det er, at man skal standse bilen. Sørge for, at man selvfølgelig kommer væk fra vejen, så man ikke laver en ulykke, hvor man selv kommer til skade eller andre. Så skal man gå ud og markere stedet, hvor man har påkørt dyret, og så skal man ringe 1812. 1812, det er dyrenes vagtcentral, dem har vi et samarbejde med, og der kan man jo ringe til, uanset hvor man er i landet. Og så kan man forklare de søde piger, der sidder inde i deres vagtcentral, om hvor man er, hvad der er sket, hvor kom dyret fra, har man markeret stedet osv. De har en række spørgsmål, de går igennem med bilisterne, der er kommet galt afsted. Og så har vi sådan set Schweizhundeførerne det bedste grundlag for at starte en eftersøgning. Det er jo lidt vanskeligere, hvis vi får en melding om, at der er kørt et dyr ned i Gribskov på Gildelejevej. Der er cirka 5-6 km vejstrækning. Det er rigtig langt at skulle gå en mørk aften, hvis ikke vi ved nærmere, hvor det er. Så derfor er det rigtig vigtigt, at folk de får forklaret dyrenes vagtcentral, hvor og hvordan det er sket, og hvor dyret er rendt hen, til højre eller venstre. Og især markere stedet derude, fordi det, der umiddelbart for bilisten ser, at det her det, der lige til at kende, jamen, det er ikke altid til at kende for en anden, så der er det rigtig vigtigt, hvis man har en pose i bagagerummet, man lige kan hænge hen over en af de her vejsten, eller binde fast i en gren, eller en refleksvest, man har, som mange kører rundt med i bilen, eller et eller andet. Det er næsten lige meget hvad. Bare vi ved, at stedet er markeret, så har vi det bedste udgangspunkt for vores hunde til at gå i gang med at eftersøge dyrene. Stig fra Schweizregisteret. Ja. Du har været uheldig med et dyr. Ja, det var desværre kommet til at køre perspektiv siden. Det må vi kigge på. Det er godt, I kunne komme til Aarhus. Jamen, vi gør, hvad vi kan. Ja, det er godt. Tim Skov Larsen, du er koordinator for Schweizhunde her i Nordsjælland. Kan du fortælle lidt om, hvordan Schweizhunderegisteret er opbygget? Ja, Schweizhunderegisteret er et korps af frivillige schweizhundefører, der dækker hele landet. Vi har så delt landet op i 10 regioner eller områder, hvor man lokalt har et lidt større samarbejde hundeførerne imellem.
I Danmark er der 180 frivillige hundefører, som har 1 til 2. Nogle enkelte har 3 hunde i registret, som så kan hjælpe jæger og trafikanter med at finde nødstedt vildt. Altså vilde dyr, typisk hjortevildt, der er kommet til skade. Derudover kan man sige, at så er Schweizregisteret jo Naturstyrelsens register. Det vil sige, at det er Naturstyrelsen, der står for Schweizregisteret. Og det bliver til daglig varetaget fra Schweizsekretariatet, som sidder på Naturstyrelsen Blåvalgshuk over i Vestjylland. Hvilke krav skal der stilles til hunde, før de kan blive optaget i registeret? Der er en række prøver, man skal igennem. Hvis man ikke er i Schweizregisteret, men ønsker at blive optaget i Schweizregisteret, så skal man have bestået en række sporprøver med sin hund, eller Schweizprøver. Det vil sige, at man skal først have bestået en prøve, hvor sporene er 400 meter lange, og de er 3 timer gamle. Når man så har fået en første præmie på den prøve, så kan man gå videre og gå til prøve på en prøve, der ligeledes er 400 meter, men så er 20 timer gammel. Og når man har første præmie på den, så kan man søge om optagelse i Schweizregisteret. Hvis man så bor et sted, hvor der er mangel på schweizhundefører, og man har en god hund, og man i øvrigt er et ordentligt og velkendt menneske i lokalområdet og velrenommeret, så kan man søge om optagelse, og så kan man komme til prøve i Schweizregisteret. Og det er sådan ikke en egentlig prøve på den måde, hvor man det er mere en dag, hvor du går en tur i skoven med din hund på et spor, og så er der en række bedømmere, der så skal bedømme hunden og dine evner til at løse de udfordringer, der er på sporet. Sådan et spor, det er så lagt ud dagen før om eftermiddagen, så det er sådan knap et døgn gammel. Og derudover så er det i hvert fald minimum 600 meter langt. Så er der en række forhindringer, nogle sporet knækker, og det går ikke sådan lige ud undervejs. Og når man så har gået 600 meter, så laver man en kunstig hets, altså hvor man illuderer, at hunden har rejst det dyr, man eftersøger, og dyret så løber væk fra der, hvor den har ligget. Og så skal man slippe hunden fri der, og så skal hunden selv finde frem til dyret. Og den kunstige hest, den er så 200 meter lang, og den er med et knæk midt på, sådan et 90 graders knæk, og der skal hunden så selv finde ud til dyret. Når hunden så har været ude ved dyret, så skal hundeføreren så også derud. Og der er det sådan set frit for hundeføreren, hvordan han vil finde derud. Det kan være, at han har et GPS-hundepejl, altså hvor der er et GPS-halsbånd på hunden, og han selv har en, så kan han hjælpe det. Det kan være, at der er nogle hunde, de søger tilbage til hundeføreren, og så viser vejen for hundeføreren derud. Men der er 2 ting. Hunden skal selv finde ud til dyret, og så skal hundeføreren også ud til dyret efterfølgende. Men det er det, der er. Og hvis man så har klaret det og fundet så værdigt til at blive optaget, jamen så bliver man indkaldt til et 2-dages kursus. Om efteråret typisk ligger det. Og når man har gennemgået det kursus og vist, at man kan tingene, jamen så er man sådan set klar til at komme ud og virke ude i felten og hjælpe bilister og jæger, som har et problem. Tak. Er det alle slags dyr, I kører ud til? Vi kører fortrinsvis ud til hjortevildt. Det vil så sige, det er kronvildt, det er dovvildt, det er sikavildt, det er råvildt, vi eftersøger. Men vi eftersøger også rev og nogle enkelte også hare. Men det hører så til, at det er hjortevildt som udgangspunkt, vi eftersøger. Når de bliver påkørt, men også når jæger har skudt efter dem. Hvordan bliver I aflønnet, og vil det eventuelt koste noget, hvis man henvender sig der til jer?
Der er sådan lidt forskelligt. Det, det hedder sig, det er, at rekvirenterne, altså dem, der rekvirerer svejshundeførernes hjælp, det er dem, der skal betale. De betaler, det de så skal betale, det er udelukkende kilometerpenge. For jægerne, der har vi jo kontakt med de enkelte jæger, hvis det er, at der er nogen, der er kommet galt afsted, så kører vi ud, og så har vi snak med dem, og så får vi kilometerpenge, han har sagt, for at køre hjemmefra og ud til dem og hjem igen. Når det er bilisterne, så afholder Naturstyrelsen de kørselsudgifter for bilisterne. Så det vil sige, at det er en meget gratis omgang for bilisterne, forstået på den måde. Hvis de har ringet til dyrens vagtcentral, så kan de egentlig godt køre for stedet. Så kommer vi ud og eftersøger, og så indrapporterer vi, at vi har været der og det sted at eftersøge. Ikke noget med for hvem eller noget, det er sådan set uvedkommende, men vi får så refunderet vores kørselsomkostninger af Naturstyrelsen for de kilometer, vi så har kørt på den eftersøgning. Så der er ikke noget honorar, altså vi arbejder gratis, altså det er frivilligt. Vi har ingen honorar for svejshundeføreren. Har I nogle særlige beføjelser i forhold til den private ejendomsret? Ja, der er det særlige for svejshundefører, at vi må krydse skel og gå ind på anden mands jord, uden at spørge om lov og uden dommerkendelse. Så det vil sige, selvfølgelig kun når vi eftersøger, men så det er jo sådan, at de vilde dyr, de har jo ikke styr på ejendomsgrænser, så de kan jo finde på at løbe hvor som helst. De kan krydse et skel ind til en nabo, de kan krydse mange skel. Og der behøver vi altså ikke at få fat i de enkelte jordejere, hver gang vi krydser et skel, for at sige, nu går vi ind til dig. Det har vi lov til ifølge vores bekendtgørelse, som vi arbejder under. Der er så det ene krav, at når vi krydser et skel, og vi ikke får fat i jordejeren, så skal vi meddele politiet, at vi er ude at eftersøge i et område, sådan så, at hvis der er nogen, der ringer og siger, at der går en mand med et gevær og en hund ude på min mark, hvad er det nu det for noget? Jamen, så ved politiet på forhånd, at der er en eftersøgning i gang i det område. Og så kan jeg sige, at det er en svejshundefører, han er ude og lede efter et påkørt dyr, og han må gerne være der. Stop. Hvordan kan man kende jer? Ja, altså, vi har jo faktisk en uniform eller en jakke og et par bukser, som er, hvad hedder det, ligesom kendetegn for os. Derudover så har vi et logo på ryggen, hvor der står Schweiz-registeret henover. Det er den, der hænger på min stol. Det ved jeg ikke, om man kan se på kameraet. Og derudover så har vi et legitimationskort, som vi forviser på anfordring. Så hvis der er nogen, der vil spørge os om, hvad vi er for nogen og hvad vi gør her, jamen så har vi et legitimationskort, der beskriver, at vi er svejshundefører. Og der står også kort om, at vi har faktisk lov til at eftersøge på anden mands jord uden at spørge om lov. Og derudover så kan vi jo altid henvise til politiet, som også kender reglerne og ved, at vi må være der. Ifølge jagtloven, der skal man tilkalde en svejshund inden for 6 timer, hvis man for eksempel har anskudt et hjortevildt. Er der noget lignende at gælde for for eksempel almindelige trafikanter, der kommer til at påkøre et dyr? Nej, der er ikke noget juridisk krav over for trafikanterne om, at de skal kontakte en svejshundefører eller dyrenes vagtcentral på 18-12, når de har påkørt et dyr. Ikke noget juridisk, men der er selvfølgelig moralsk forpligtelse, synes jeg jo. Altså, hvis man har forvoldt skade på et dyr, så synes jeg også, man er forpligtet til at sørge for at gøre den skade så god igen. Hvis det er tamme dyr, kan man sige, hunde og katte, kan man jo risikere at redde dem via en dyrlæge, men vilde dyr, det er altså vores opgave at finde dem og opspore dem, hvis de er løbet væk, og så aflive dem, fordi det kan være stærkt traumatiserende for vilde dyr, hvis man skulle have dem i pleje. Så det er vores opgave, det står også i den bekendtgørelse, vi agerer under, at vores opgave er at opspore og aflive dyr, og det er jo selvfølgelig de vilde dyr. Og det er jo klart, at det kan vi kun, hvis folk de melder sig selv under fanerne ved at henvende sig til dyrenes vagtcentral.
og sige, at de er kommet til at påkøre dyr. Det kan ske for alle, så man skal jo ikke have dårlig samvittighed over, at man gør det. Der, hvor man egentlig skal have dårlig samvittighed, det er jo, hvis man ikke gør noget bagefter for at gøre skaden god igen. Velvidende, at det så kan resultere i, at dyret bliver aflivet. Men det er nu engang det mest humane, hvis det er, at vildt dyr bliver brændt og brækker et ben eller får indre skader, jamen så kan det jo gå med sådan nogle skader i mange dage og mange uger nogle gange. Og der er det jo vigtigt, at man får dem opsporet med det samme og får dem aflivet. Stig Jensen, du er legitimeret schweizhundefører og har været det i 23 år. Kan du fortælle lidt om det? Ja, det er lidt en livsstil også, når man bliver schweizhundefører. Og det kræver jo, at man er villig til at rykke ud på de lidt skæve tidspunkter i døgnet, og kræver, at man har en tålmodig hustru og har plads i sin tilværelse til det. Det er klart, hvis man er rejsende i damelangeri eller et eller andet, så er det ikke sikkert, at man lige har tid til det. Hvilke hunderacer bruger man? De mest almindelige racer registreret, det er Labrador Retriever og ruhåret hønsehund. Kleine Münsterländer, Bayersk vildsporhund, men der er ikke nogen særlige krav til race, andet end det skal være en hund, der har størrelsen til at kunne fange et stykke råvildt og trække det ned. Hvordan optræner man en hund til at blive en god schweizhund? For det første starter man meget tidligt med træningen, og det gør man, mens den er valp, så laver man simpelthen nogle foderslæb. Det er jo noget, det en valp kan bruge, det er jo foder, og det stille og roligt, så går man fra foder over til at træne på klove eller på svejs, som svejshundførerne træner på. Der har man simpelthen nogle færdsko, som det hedder, hvor man spænder nogle klove fra et dødt rådyr nedunder, og så laver man et kunstigt spor. Som hundene går på. Og der øger man selvfølgelig sværhedsgraden på de her spor, både længdemæssigt og tidsmæssigt, hvor lang tid sporet har stået i skovbunden. Og der skal man så typisk op på at gå nogle spor, som har ligget i et døgns tid. Overnatningsspor kalder man dem. De har jo typisk ligget natten over, hvor vildtet har, som jo typisk er aktivt, morgen og aften har passeret, altså andet vildt har passeret henover. Det er ikke så svært for hundene at lære at gå spor. Det, der er svært, det er at lære dem at abstrahere fra alle de andre færde, der nu er ude i naturen. Hvor tidligt starter man med at træne hunden op? Jamen det gør man mange steder. Køber man jo hunden et sted, hvor den er avlet hos en anden schweizhundfører. Der begynder man faktisk allerede at træne dem, inden de kommer ud til hundeføreren. Og ellers så starter man, måske ikke lige den dag, den kommer hjem, men man starter med det samme. Det er jo et faktum, at valpene faktisk lærer bedst, mens de er helt små. Kan du fortælle noget om optagelsesprøverne? Optagelsesprøverne er, når først man har været igennem det almindelige prøvesystem, hvor man har bestået en henholdsvis 3 timers og 20 timers prøve, som er 400 meter lang, så kommer man op til en bedømmelse, hvor der er nogle erfarne hundefører med, nogle bedømmere, som så vurderer en på et 600 meter langt spor, som har ligget fra dagen før.
Og der får man nogle udfordringer undervejs, hvor man skal finde nogle ting, der er lagt ud. Altså noget hår og nogle knoglesplinter, noget der ligger på sporet. Og der er lavet nogle steder, hvor sporet går i stjerner og i cirkler og på nogle lidt svære måde. Og der skal man så bevise ikke kun, at hunden kan det, fordi hunden har jo på det tidspunkt har den bevist det ved, at den har været op til en 20-timersprøve, men man skal bevise, at man kan samarbejde med hunden og løse de her forholdsvis svære opgaver. Det er faktisk ikke noget krav, at man kommer frem med en første præmie, men det er et krav, at man ligesom viser, at man kan samarbejde med hunden. Hvor længe kan sådan en svejshund holde? Altså, der er jo en regel om, at den maks må være i registret til dens 12. leveår, tror jeg nok, det er. Det giver jo helt sig selv. De fleste hunde er allerede på det tidspunkt blevet gamle og gigtsvage, så de fleste bliver måske 10. Så er de slidt op. En speciel oplevelse, der har gjort indtryk på dig i forbindelse med dit arbejde som svejshundefører? Der har været mange, rigtig mange gode, specielle oplevelser. Der, hvor det egentlig tit giver det største indtryk, der, hvor man har en svejskollega med, og man er sammen om et spor, som er rigtig, rigtig svært, og man er måske kommet ud over punktet, hvor man har tænkt mange gange, ej, nu opgiver vi. Men det så lykkes alligevel, det er fantastisk.